er på Østhimmerlands Ungdomsskole i Himmerland, på en skole, der har været skole siden 1884. Der har først været højskole og landbrugsskole, og så de sidste 52 år har der været efterskole her, eller ungdomsskole, som det hed dengang. Ja, det er godt. Brug jeres krop sådan lidt mere. Jeg valgte sådan bare det hele taget bare efterskole, fordi jeg gerne ville prøve noget andet. Det var hyggeligt at gå på efterskole og sådan noget. Jeg kan helt vildt godt lide at gå her, fordi man har et meget, meget godt sammenhold her. Fordi man er sammen med de samme personer sådan 24 timer i døgnet. Og det er ikke sådan ligesom i folkeskolen, hvor man bare sådan fik stemplet en rolle med det samme, man kom. Det er sådan lidt svært at have spillet noget her, fordi man er sammen med de samme mennesker hele tiden. Jeg er meget glad for fællesskabet der her på skolen. På min gamle skole havde vi slet ikke noget, der lignede sådan, at jeg blev meget mere social af det her. Herop der ligger det jo meget vægt på den enkelte person, og man er sammen med andre mennesker, der måske ligner meget en selv, og man er mere sammen, og man får meget tættere venskab, end man gør på en normal folkeskole. Vi er selvfølgelig først og fremmest gode til at skabe et fællesskab mellem eleverne. Det er noget af det, som alle elever, når de holder efter at have haft et efterskoleophold, siger, at det har betydet mest for dem. Men udover det, så er det sådan, at vi er en kreativ skole med 5 linjer, hvor eleverne får mulighed for at fordybe sig i nogle ting, som i fællesskab betyder noget for dem. Og vores 5 linjer, det er en musiklinje, en dramalinje, en medielinje, en tekstil- og designlinje og endelig en kunstlinje. Jeg vil lave noget grafisk tryk, hvor vi skal have puttet trykplads på dem, og så skal vi putte dem op på noget papir. Så får vi nogle fine tryk, så der er bare meget større. Vi vælger helt selv, hvad det er, vi gerne vil lave. Der kan laves alt. Der er nogen, der render rundt og tager billeder af alle folks navler, for at lave et tema, der hedder Se min smukke navle. Så alt. Lige fra at male fine billeder, til at lave kjoler. Undervisningen starter klokken 10 minutter over 8 og kører hele dagen indtil klokken 20 minutter over 5. Det betyder selvfølgelig ikke, at eleverne har undervisning hele dagen, men at de vælger de ting, som de interesserer sig mest for. Og det er jo netop en af pointerne, at vi kan få skabt et rum, hvor man har valgt det, man beskæftiger sig med. Og når man har valgt noget, ja, så bliver det også et rum, hvor de ting, man beskæftiger sig med, betyder noget. Og det er jo i virkeligheden et af målene med det hele. Vi er alle sammen på en linje, men det her massage, det er et valgfag, som man så kan vælge. Jeg synes, det er rigtig godt. Jeg skal også gå her næste år, og jeg har udviklet mig meget i forhold til, da jeg gik på folkeskole sidste år. Jeg har rykket mig 3 karakterer, efter jeg kom herop, og jeg er blevet meget mere social, og jeg har fundet ud af lidt mere om mig selv og sådan noget. Hvad for en type jeg er. Man får sat nogle rammer til rådighed, og hvert skoleår er unikt. Det er unikt på den måde, at det er eleverne, som skal præge betingelserne for netop, hvordan det her skoleår skal være. Vi er i gang med noget, der hedder stop motion animation her. Og det går ud på, at man tager et billede, og så flytter man det lidt, og så tager man billedet mere. Og så i det her tilfælde, så har vi så bare lavet en modellervoksfilm med lidt nogle modellervokskugler, der bare drejer lidt rundt. Og det er vi i gang med at lave lige nu. Der var rigtig mange forskellige valgfag, som jeg interesserede mig for, som meget kunstnerisk. Og jeg har så valgt at tage medielinjen, fordi jeg drømmer om at blive journalist, når jeg bliver stor, så det håber jeg, kan bruge til noget. Og jeg synes også, at jeg har lært rigtig meget, faktisk. Og det er en meget fri skole, hvor der er ikke så mange regler stillet op. Hvordan er forholdet? Kan du beskrive det? Det er lidt tættere. Altså, på en folkeskole, der ser du lærerne, sådan, når du er i skole, og så tager de hjem. Men her der er du omkring lærerne hele tiden. De har ham om aftenen og hele dagen og sådan noget. Og så de spørger også, om der er et eller andet galt, og er mere i kontakt med ens familie og sådan noget. De kommer tættere ind på en. Så du siger, at fællesskabet er sådan det primære ved at gå på efterskole? Ja, det har en stor rolle. Man kommer også tættere på de folk, man går sammen med, fordi man kan ikke skjule noget, fordi man er hele tiden op og ned af hinanden. Der er ingen tvivl om, at for mange elever er et efterskoleophold noget utroligt væsentligt i dannelsen af, dem, af eleverne som personer. Det er sådan, at når man indgår i sådan et fællesskab, så er det, man får ind på sin egen krop, det er fornemmelsen af de værdier, der betyder noget for en. Og først når man ved, hvad der betyder noget for en, så får man noget at kæmpe for, og noget, man gerne vil. I virkeligheden giver det retning i livet. Og man kan sige, at i en tid, hvor at vi sapper rundt,
der er det et meget væsentligt udgangspunkt for at tage del i det samfund, som eleverne senere skal ud i. Noget af det, som jeg tror altid vil være væsentligt i forhold til det at drive efterskole, det er, at netop unge mennesker, der er i puberteten, eller er ved at overstå puberteten, det er, at de har behov for at finde sig selv og et ståsted i livet. Og det tror jeg, at det er det, som efterskoler er gode til, og det vil fremtidens efterskole helt sikkert også komme til at handle om.